Hej Sandra. Du skal bruge et underlag til din sadel også. Det hedder en pad på westernsprog. Den her den er meget tyk, men en western pad det er en meget kraftig pad normalt. Så det er en ting du skal have under din sadel. Det er ikke det samme som et dressurunderlag. De er meget kraftigere. Men min sadel den ligner faktisk din ret meget. Hvis du har sådan en dævl heromme på siden af din sadel, så ved du hvad den er til nu. Hvis jeg ellers skal gøre det her med en hånd. Sådan her. Sådan ser en western gjort ud, eller det kan den gøre. Der er, et spænd i den ene ende, og et i den anden ende. De er ikke altid fuldstændig ens. På min sadel, der er de ikke helt ens. Den der sidder herovre i den her ende, hvis jeg ellers kan få den fri, det har fået den strop her, som går igennem på den måde her. Det er den jeg kalder for off-billet. Jeg ved faktisk ikke hvad den hedder på dansk, men det er sådan en meget kraftig læderstrop. Og mange westerngjorde, de har et spænd. Jeg ved ikke om man kan fornemme det. Det er ikke nemt med en hånd. Men spændet det går bare hertil, så det er et enkelt spænd. Og det er der mange gjorde, der har, og det er helt normalt. Min gjorde, den er ikke helt den er ikke helt normalt. Du kan se, at der er 2 forskellige ruller, der sidder her på spændet. Der er sådan en løs rulle, og så et spænd hernede. Det kan jeg vise jer lige, hvordan det fungerer om et øjeblik. Herovre på den anden side. Der har vi selve gjordstroppen. Du sidder og vender hovedet fra mig tilbage. Selve gjordstroppen, den er her. Og det er sådan en meget, meget lang en. Så når den er klar til at blive spændt, mega lang. Min den er også ekstra lang. Den er over 1 meter lang, den her. Den sidder i det blanke spænde, som du skal lige have med. Det blanke spænde, du har på din sadel, det svarer det hul her til på min. Og det sidder sådan her. Og det er en meget tynd. Det er en meget tynd lædersnor, som egentlig holder det, men det er fordi, der er ikke ret meget træk i en westerngjord. Når man spænder gjorden, så kommer den selvfølgelig rundt om hesten. Det kan vi lige prøve at simulere her. Der er lige en hest, der får spændt gjorden meget langt frem. Det kan jeg næsten ikke det her. Jeg tror, jeg deler det i 2 film. Nu ved du, hvordan at de ser ud. Som sagt, der er en lang strop på venstre side, og så er der en kort en på højre side, som gjorden så sidder fast i. Og så laver jeg lige en film mere, når jeg får hægtet det her kamera op, så du kan se, hvordan man spænder den.